Halløj, og velkommen til. Vi kan starte med at gøre sådan her, så jeg kan finde den. Godt fyr, hva'? Det er simpelthen sådan, at... han har ikke nogen kap på nu. Vi unlocker Superman i dag, men det gør vi først til aller sidst. Fordi Jesper han streamede Golden Jay. Så hvis I kan... Det går, jeg har set noget allerede fra en stream. Det er det, jeg klipper lidt sammen. Jeg joinede. Vi tog et game, inden at updaten kom. Så da den så kom, der de der NPC'er, de virkede ikke. De var der ikke. Så vi spillede noget tid og fandt den popgun. Den vidste jeg ikke, at der var tilbage. Men den var man kommet. Så den fandt vi. Så senere, der fandt vi ud af, at man kunne snakke i de der payphones. Og så få quests fra de der tre NPC'er, så man kunne klare challenges til at få ham her. Det fandt vi ud af lidt sent. Og så midtvejs, dengang vi var i gang med det, og ikke havde så meget held med det heller, så... blev de så enabled igen, de der NPC'er. Og så kunne vi få det. Så det var en lang proces. Men vi fik dem til sidst. Og det er det vigtigste. Ja. Yeah. Vi spillede en 3 timer, tror jeg. Så jeg har klippet lidt ned og lidt meget ned. Fordi, ja. Hvis I vil se det hele, så kan være, at jeg ser Jespers stream. Hvis I ikke har set den eller liket den, så kan I ikke. Det er jo heldigt. Men det kan være nogle gange fremover, han er med. Eller hvor han streamer. Det gør han normalt om onsdagen om fredag. Nej, tirsdag og fredag, undskyld. Så kan jeg join en gang imellem. Så hvis I vil se det derinde, så kan I gøre det. Men ellers er det ikke andet at sige, end os bare komme i gang. Nej, jeg har ikke mand, desværre. Så jeg kører discount superwoman. Det er også bare, så er vi ikke ens. Nej, det er rigtigt. Double discount superman. Ja, og woman. Ja. Superman og superkvinden. Yep. Hvilken kap har du på? Ja, det er den der røde, den havde jeg ikke, så tog den der. Nå, den er rød indeni. Men... Ja. Ja. Men, ja. Men udenpå kan jeg godt se, det der... Og det der et-tal, det havde jeg kun på min anden account, det havde jeg ikke på den der, så jeg tog sådan en uvending. Ja, men man kan godt se, hvad det skal forestille alligevel. Ja. Det er det vigtigste. UFO er tilbage, hvad så? Ja, de kommer og går. Ja. Eller flyver. Lad os lige prøve det. Ja. Yeah. Har du prøvet at være oppe endnu? Ikke endnu, nej. Okay, du lavede om derinde. Uha. Ja. Altså, mit gæt er, uden at vide det helt præcis, så vil jeg skyde på, at det måske er sløbe, da jeg kommer derind. Nu, det er hvor... godt gættet. Okay, jeg er klog. Nu hvor det er, at jeg kan se, at det er ikke rigtig der stråle mere på mappet. Jeg løber lige ved. Jeg er muligvis død. Jamen, okay, det er... Anders Hjelt. Du hader at se det. Du har et for rejse. Det er rigtigt. Og hvad mere skal man bruge? Ja. Der er ingen match. Han rammer ikke. Nej. Og hvis du dør, så tager du Slurpee. Ja, han ramte. Så er det en tur til Slurpee. Ja, haha. Ja, der er ikke så meget tilbage. Nej. Der er blevet en anelse tom. Ja, det må man sige. Jeg ser, at der vil komme en ny sæson i Rocket League i morgen, tror jeg. Ja, det skal nok passe. Jeg tror, det er så først lidt sent om aftenen. Ja. Men ja. Jeg er lige i gang med noget solo queue derinde. Det er faktisk blevet overraskende godt. Nå. Så er jeg tabt. I alt, da jeg træffede 5 og vundet 20 eller sådan noget. Ja. Det bedre. Wait! Jesper! Er der den der prop tech? Ja! Åh, jeg så det lige. Så, wait! Nej. Hvordan? Hvornår den kom ind igen? Den var inde på et tidspunkt, så fjernede den. Wait, what? kan jeg hoppe op? Kan jeg gå på toilettet? Så kan man skifte. Man kan vælge 3 props. Jeg kan være køleskab. Wait. Okay. Skal du prøve det? Ej, der er UCC. Nå, okay, så finder vi den bare igen. Nå, men så, ja. Okay, hvad kan man, okay, R, så vælger man, og så... Wait. Jamen, kan være flere. Wait, hvordan kunne du det? Nej, højre klik. Ah. Og så trykker man. Der er blend, der er der meget godt ind i. Ja, det synes jeg faktisk også godt. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan finde dig. Wait. Og så er det E, eller bare det der tryk. Så kan man højre klik. Nu kigger jeg rundt, uden jeg bevæger mig. Wait, Dan! Han ser dig ikke. Bare roligt. Han har ikke set dig. Nej. Det har han måske. Er det nære, at det er muligt? Det kunne det godt være. Ja, det var det. Prøv det her. Så man sådan, jeg ved ikke, højre klik, tror jeg. Nå, kategori, så er der seasonal. Og der er... Wait, what? Hvor mange users er den tilbage? Jeg tror måske faktisk, den er infinite alligevel. Nå. Vi må lige finde. Vi skal lige så, vi kan finde en til. Det var meget sjovt. Der kommer en ko. Og
Men er der ikke et eller andet, der var et eller andet challenge, jeg skulle gøre her i Weeping, hvor det henne? Det ved jeg ikke. Altså, hvis det var jul, så tror jeg sagtens, jeg kunne gemme mig sådan her. Det tror jeg også. Rolig. Ej, han kaster et eller andet. De har ikke set mig, bare roligt. Ej, han har ikke set mig! Han løber lige forbi mig! Nej. What? Nå. Dragget den anden. Ej, det gad jeg godt at se den. Nej. Det sker ikke, det der. Den anden er lige der. Ja. 3 OP. Ja, jeg rammer ingenting, så... Ja, tak. Nice. Jeg fighter bare med 30 liv. Nej, hvor stod du? Jeg stod heroppe som den der dumme nisse der, og han går bare forbi mig som en ægge. Altså, den plejer det altid at være der. Ja. Hvad er der nyt der? Oh my god. Folk er bare overhovedet ikke klar på det. Nej. Ej, altså... Hvis det var en kaktus eller andet, så havde jeg nok ikke tænkt over det. Men... Nej. Altså lige den der, den tror jeg måske, jeg havde luret, at der var et eller andet, der ikke lige passede. Og hvad hvis du er en prop på en bil? Whee! Hvad kan se? Hvad kan se hatten? Ja. Hvad hvis du var en ko eller sådan noget kæmpe noget? Hvordan er det? Du skal lige... Så du går ud. Der så er du normal. Ja. Hvad er der større ting her? Hvor er koen? Det er super... slash super kvindens kræfter. Gale, jeg godt kommer flere. Den hoppende ko. Ja, den... Øj! Det kan man ikke. Ole, det finder aldrig mig. Nej, jeg går vel lige... Den er nede. Okay, super. Jeg må glide ned. Ja. Der er fest i plæsten nu. Der går en gnom ud på forbanen. Ja, ham skal du ikke tænke på. Okay. Han er her bare. Nej, det kan man ikke. Nå. Der er væggen. Nice. Han havde... Han havde ting at sige. Det var da for side. Han vil ham den anden. Må han ikke også have nede noget så? Han har set mig. Nej! Nej! Ja, det går godt. Den virker heller ikke på alle, den der, tror jeg. Nej. Bum, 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 bum. Ned og forgift ham med din svamp. Okay, jeg forvirrer ham. Nej, det er ikke nice. Okay, der er en lille delay, når man mister proppet. Ja, nej, man kan ikke moke med den der pro. Jeg kan ikke... Nå, det er ikke noget med den der. Det læste jeg godt på Twitter. Det er, hvis man har brugt den der bolt-ting. Det bugger. Det er man ikke i mode? Ikke resten af gamet, nej. Nej, den, så skal jeg ikke bruge den. Nej, det er lidt... Ja, der er lidt glemt alt om det. Equip. Okay, battle pass. Superman. Jeg har lige fået en skarpe. Hvorfor har jeg fået en skarpe? okay, vi skal... Det var ligesom med Neymar, hvor man skulle lande med de der super... Eller de der fodboldspillere, så skulle man klare quest fra dem. Så der kommer 3 nye NPC'er. Okay. Jeg tror faktisk, vi lander et hold, tror jeg. Jeg kan se én person. Og hvor er ham NPC'en? Jeg skal nok ikke lande på NPC'en. Nej. Jeg tror hele tiden, den railgun nogen skyder efter, men det er fordi, den er sådan rød, den glider. Jeg lander én mand derovre. Ja. Yeah. Det skulle lige ligne, at de ikke har spawnet de der ind, og de ikke glemt dem. Det er jo lige net, ikke? Ja, det ville lidt. Bare som om der bare ikke er én eneste NPC. Ja, jeg får lige tjekke Twitter lige om lidt. Ja. Yeah. Det kunne ligne dem at glemme det, i hvert fald. Au. Okay. And one. Okay. Fair nok. Nå. Så bare vente lang tid nok. Ja. Man skal bare være tålmodig. Og så dør vi af spawn, og så skal vi vente 7 minutter mere. Let's go. Jamen, altså, hvis de ikke er spawnet en af dem der, så... Så tjekker vi dirty igen, eller prøver vi weeping, hvor der var de der kuderinge. Lad os prøve weeping og kigge. Den ene er ramt på 37-45 igen. Og jeg forvirrer ham. Ja. Det eneste, de kan bruges til, det er at forvirre folk, fordi... Oh, nice, ja, det virkede. Perfekt. Nu ser jeg ikke noget. Og så er jeg under epic. Den er... Det er over. Ja, jeg har lige fundet en hopplopper. Jeg lige se, om det virker. Og der. Ja. Kom ind i for
fan af glitches, men kan vel godt, hvis det er sådan en virkelig sådan game-breaking, altså hvis man nu ikke kan dø, eller ja, hvad man sådan noget kan du nok godt. Men mindre, altså, jeg tror, at de kan se, altså, hvis det er sådan noget, der er svært at sætte op, og man så gør det, så tror jeg, det er noget andet, end hvis det er lige pludselig sådan, altså, når der sker ved et uheld, og de ikke kan gøre for det jo. Jeg tænker sådan, hvis man er udødelig eller under jorden og skyder andre, det er nok sådan, det er lige... I am going up, nok. Up. Nej. Det er da... Så spiser den godt inden, og så... Ja, 500 meter, 600 meter, 700 meter. Så har du så fall damage, når du kommer ud? Det er spændende. Det er godt, du lige er nede under til at redde mig. 1000 meter. Altså, der... Lige zoom ind. Wait, jeg er oppe i... jeg kom ind i mig. Der var meget hul ind i. Det er Superman-style, det her. Det er det. Superwoman. Don't kill me. Åh. Ui. Jeg har også fjernet mange af de her tester, var her. Ja, det er lidt irriterende. Men det var også lidt træls, at der var så mange railguns, så... Ja, nok. Det er nok fair nok. Den løber en lige frem på. Åh. Oh. Hallo. Det brænder. Åh, jeg blev sendt planøjt op. Jeg brænder også her. Hvorfor brænder jeg? What? Det brænder meget. Den ene er cracket. Nice. Knocket den ene. Nice. Den er lige over dig. Jeg kommer ned. Det var lidt risky, det jeg gjorde det her. Hvorfor? Ja, her et eller andet sted. Jeg har nok ramt den. Ja, den er cracked. Åh, det er forvirrende, men... Det er så forvirrende for dem der. Hold nu. Oh. Det er bare... Det var ikke minis. Hoja! Tak! Der er medkit. Den tror jeg lige smider ind, det går galt igen, det der. Godt hat. Ja. Bracket. Oh, okay, laser den ene. Bagerste. Ja. Arm. Bracket. Meget skidt. Død. Nice. Er der nogen foran? Oh. Ej, hvor da... Wow. Åh, oh, søren da. Han er et vidne. Han skal... Han skal dø. Hjertes. Yep. Exterminate. Han er da vidne. Det kan være hårdt nogle gange. Ja. Nå, den anden, han er... Det er et eller andet sted. Ja. Han er ramt. Han er... Wait, nej, what? Det er den sidste. What? Nej. Vent, hvad? Jeg havde set, at der var mange flere tilbage. Ja, det troede jeg da godt nok også. Nu har vi endelig fået sådan en prop dem. Ej, men altså... Ej. Altså, dem har vi så nok ikke snydt alligevel, fordi de var jo vidner, som sagt. Men altså, hvad? Åh, der kunne godt lige have været sådan et hold tilbage. Ja. Perfekt. Ej, men... Ja, så har man kun en minut. Der er altså et UFO-ikon ved siden af vores navn, har der altid været det? Det er når, hvis man er mere end en, og så man... No. Hvis du bliver suget op, og jeg ikke gør, så kan man se, at ens ven er herinde. Du må have 80 cracked. Nice. Jeg tror, de er 3 derovre. Åh, oh, det var tæt på det der. 30, 34. 170. Nice. Der er flere endnu. Cracket. Død. Jeg tror, du er dem. Au. Ikke så kom flyvende. Jeg har mig alt. Åh, jeg har 400 p. Det er nok. For at lande. Nej. Åh, jeg kan komme ind i bus måske. Nej, men du først en anden. Et andet hold. Åh. Ja, der havde du det stramt. Nu der kommer en... Hvad? Der er dramatisk musik på. Hvad? Hvordan? Oh my god. No. Det er virkelig sjovt. Nu må man da sige. Jeg tager lige en tur mere. Det er placeret af, hvis det var meningen, men det... Det tror jeg ikke, det var. Det er to forkert. Oh, okay. Fair nok. Den her glæder. Okay. Det var måske også lige overkanten. Der var lidt meget fokus for mig i det, sådan jeg.
headshot til ham der. Pixel og en pistol. Okay, han er, de er ikke ved den her. Han har ramt på lidt skjold. Okay. Og der kommer bare to lige om lidt op fra bakken af. Yep. Jeg er mest at få en shotgun nu. Nå, er det en, stream sniper? Den dropper altid. Nej, der kommer det. Ah, kommer det. Ah! Der kommer en mufo også. Nej. Du hader lige at se det. Jeg tror, det er en stream sniper. Ja, det kunne være sorry, stream sniper. Du gjorde det godt. Jeg ved ikke lige, hvem... Go! Oh, smadrer manden. Ah, okay, så skal vi tilbage igen. Nice. Jeg tror... Det kunne være, lige skulle tjekkes for danske navn der. Ja, jeg tror, den ene, om der ikke gjorde noget, han hed Smadermand. Ja. Okay. Ja, han er god. Det var en god streamstarter, ja. Den ene. Ej, der er flere ufor. Oh my god. Det er løgn. Dang it. Så... Så næste var ufor. Åh ja. Den er her, jeg har fundet den. Nå. Ej, det var random. Jeg får bare flyve op. Jeg kan komme længere. Ja. Jeg tjekker lige herover, om som det kan godt, du skal til at løbe over, hvis den ikke er her lige under. Jo. Der er en af dem her. Visit different named locations. Kan du komme over og dø, når du har medkendt? Okay. Ja. Jamen, det var den ufo. Ja. Masser af liv. Den er lidt skidtruk. Åh nej. Eat aliens. Hvad er det bare de der æg der? Det er det måske. Telefonboks. Jeg håber, der er nede til dig. Ja, det er perfekt. Det gjorde det. Det var en. Så det med... Så fik vi... Sådan en emote, tror jeg. Ja, det gør vi. Det er alt. Oh, okay. I rammer godt, vil jeg sige. Åh oh, nej. Oh, okay. Man rammer lidt godt. Det var dem. Okay, så... Kan vi bare lige finde en mere. Ja, han er nok ham, det gør. Den sidste er inden for... Yep. Ham 30. Han har 29. Hvem har du? Ja. Nice. Jeg fik sådan spændet rundt sådan... 2-3-4 gange. Og det er en dårlig phonebox, eller payphone. Man skal rundt til de her telefonboks, fordi NPC'en er der ikke. Og så kan man se, om der er noget her, der er ikke. Og så videre igen. Yep. Nope. Ser ikke sådan noget. Dang it. Nope. Vi er lidt uheldige nu, synes jeg. Ja. Slurpy, jeg ved, om den stadig er der. Okay, den har de heldigvis ikke taget. Nope. Ja, yeah, der er ingen. Take damage from a player and survive. Okay. Wait. Hun har smadret telefonboksen. Nå, det er selvfølgelig uheldigt. Så er det ikke nærmere for hende. Så er der ikke flere. Nope. Så skal vi fight nogen og overleve. Ja. Yeah. 49. Okay, jeg flænger. Ja. Yeah. Som blomster gør. Nej, han så mig. Dang it. Nej. Vi kan... Der er spændt lige næste vis. Åh, ja, det er rigtigt. Så skal lige edit ud først. De opdører sig ikke. Hop. Ellers så hacker de. Ah, oh shit. Jeg tror, de så os. Det tror jeg også. Et dumt sted at sidde. Hvad er vi klar? Hvad er vi her? Vi klarede challengen. Den ene er ramt på 30. Oh. Okay, der kunne han se mig. Dang it. Okay, der er nogle leakers, der skriver nu, at de lige er blevet enabled i den NPC. Okay, så det er dirty, og så når der, det der farmsted og weeping. Ja. Yeah. Wait, jeg er level 200. What? Åh. Ui. Okay, det er 74. Ja, let's go. Okay, jeg kan lige unlock de sidste ting her, jeg mangler. Den der Rick, han er virkelig irriterende. Skin der. Ja. Yeah. Fordi hans hoved er højere end andre, så hvis du sniper ham i panden, så rammer du ham ikke. Åh oh, nej. Ej, det kan hurtigt blive dyrt det her. Åh oh, nej. Ja, men det, man kan ikke lade være jo.
Åh, oh, nej. Kom op, Gretel, lidt. Nej, men det er den der vending machine, hvor man får random items. Nå, den... Ja, den prøvede jeg en gang, og... Man kan ikke lade være, men det var ikke det værd, der gjorde. Nu er der ikke flere uses. Åh, oh, nice. Hvad fik du? Jeg fik en suppressed pistol. Jeg fik også den der, hvis du... Okay, please, at man faktisk kan få tre quests for ham så. Man kan få to. Du kan... Okay. Man kan kun tage en af gangen, ja. Hvor fanden skal vi have først? Du er mute. Ej, Jesper, det er rigtig... Ej, Jesper. Vi skal lige løbe. Vi skal lige væk. Vi skal lige på en tur. Det er simpelthen uheldigt. Åh, der er dæk, der er det meget dårligt. Ja, det er derfor, jeg kunne dreje her. Jeg kom på 101 der. Fik du den? Nej, det tror jeg ikke. Okay, så skal du lige køre. Sæt det lige. Tak. Han gjorde, hvad jeg bad mig om. Var han hernede? Ja. Lad mig nu lige... Jeg kan ikke... Fordi han er... Kan man ikke stoppe ham? Åh. Oh. Efter smart. Åh, oh. Nej! Åh, nej! Nej! Nå, du på den? Nej. Dang it! Det gjorde jeg. Men UFO, der kommer to mand på en UFO også. Åh, oh, nej. Nej. Jeg vil... Wait, wait, what? Ja. Det er ikke, hvordan jeg døde der. Okay. Så med ingen skævt. Sådan der. Ja, jeg tror ikke, du kan nå derop. Hvor er det, er det? Wait, oh, hacks. Jeg har glideren, så jeg er allerede supermand. What? Ej. Jeg er sådan en paraply. Jeg har misset en af dem. Det er rigtig uheldigt. Kan jeg nå den? Hvilken en af dem den er det? Første. Åh nej. Oh. Ej, close one. Nej, der skyder for mig. Lad være. Ej, det er lidt løgn det her. Jeg synes godt, man kan nå den. Men du... Jeg er lidt langt væk, og jeg har ikke noget våben, for der er allerede en eller anden der. Åh, jeg har ramt sådan 21 fire gange eller sådan noget. Han stikker af. Eller det er ikke ham. Og han er der. Der var en der. Ved du hvad? Det får jeg ikke lov til. Jeg kan ikke få noget fejl her. Der var en mere. Hest i telefonboks. Nå, det er en der. Det var også sjovt, at stå og misse den igen. Det kunne ligne mig. Sådan der. Nå, det er den, vi skal bruge. Og den siger også sådan... Okay, så har man... Indbyg emote nummer. Den kan ikke bruge nogen. Jo, det kan jeg. Jamen, så skift. Ah, det er ikke så fedt. Det er fedt den anden vej. Jo. Det. Jeg skal lige have konen af, skal jeg godt mærke. Sådan det er. Det er sjovt. Dit skænde skifter sådan først. Virkelig sent for mig, når du så står stille efter emote. Åh, ja. Same. Jamen, så skal vi lige slutte af på et win. Ja, det kunne være lækkert. Ja, man kan ikke flyve med ham. Nej. Kun med UFO. Ja. Yeah. Jeg har smidt en ko. Det ser dumt ud med en ko på ryggen. Ja. Det er ikke så Superman-style-agtigt. Nej, det er det. Alien Superman. Wait, what? Hvor? Mig. Nå. Så kan du flyve en lille smule. Det er rigtigt. Han prøver at sætte en launch. Åh, nej, det gør han ikke. Han død. Så kom, bro. Du var oppe i luften, og så laser du ham. Han er også kun grøn shotgun, altså hvad skal du have et blånt for? Næsten 4 timer, er det når det nok også bliver, hvis vi vinder. Hvis. Men når. Det er Superman det her. Ja tak. I er 38 hvid. Han stoppede, han gav op. Alright. Hvad? Altså... Jeg oplevede også en i en video, hvor så skød jeg en recon scanner, og så kom jeg hoppende over, og så disconnectede den. Hvorfor? Der var ingen grund. Der var masser af mats. Hvorfor gør man det der? Hvorfor laver man sådan en her? Hvorfor? Never. Ja. Den er hurtigere pull-out time. Det er rigtigt, men ud over det. Og skyder hurtigere, men... Ja, jeg tror også, jeg foretrækker en god pump. Ja. 100... Oh. Det var slet ikke close. Oh, nok. Nice. Oh, laser ind. Malo, ramt 100 eller andet. Det er rigtig godt, jeg krammer alt. Ja. Yeah. Slet ikke... Jeg er slet ikke, hvad jeg blev nervøs på. Nej, overhovedet ikke. Prøv at se, hvor stærk jeg er.
Thumbs up. Ej, der er en god indlæs på. Tag lige stjernekasteren. Ja, det vil jeg også. Nej, det, jeg er ikke på den rigtige side. Hvad er der ellers? Jeg fik unlocket den her, det gør du vel også? Hvor er den henne? Hvad den forklarer lige der? Ikke den. Så er vi privat igen. Peace.